Hej Mie, det er Charlotte. Hej Charlotte, hvad så? Simone, hun bliver student den 26. juni lidt over 10. Den 26. juni. Lidt over 10. Det er forstået. Gider du sige det videre til Tulle, fordi jeg kan ikke få fat i hende? Jo, jeg tager straks over til hende. Hej hej. Alt for snavse. Der er kun en hure, den er rød. Tulle! Har du siddet der et helt år? Er du ikke kommet videre? Jo. Jeg arbejder lidt. Og som du kan se, så sætter de mig altid i kassen. Men Tulle, der er jo en anden, der får ruden nu. Der er kun en rigtig ure, den er rød. Der er kun en rigtig ure, den er rød. Og hvis uren den er blå. For hvis uren den er blå, så er den alt for let at få. Der er kun en rigtig ure, den er rød. Er du frisk nu? Ja.